Hej så, og velkommen til DIY-ideer, gør det selv ideer, hvor i dag vi skal lave en fantastisk video om fluffy slime. Du kan se det her, der er 36 forskellige pakker, som jeg har købt online. Jeg blev lige nødt til at vise jer, hvad jeg har købt her, og jeg er virkelig spændt på at se, hvordan det her eksperiment bliver. Det er noget, I også selv kan finde derude, og måske finder I det også på tilbud, ligesom jeg har gjort. Som du kan se her, så har jeg mixet rød og blå, og det er så resultatet, og jeg synes, det er virkelig sjovt, og det bliver virkelig hoppende, sådan, når man bruger det. Så jeg har valgt at lave lidt bolde ud af det, men I kan jo vælge at lave legetøj eller dyr eller andet. Virkelig fortæl os, hvad I har mixet, og hvad I har lavet ud af det her i under vores video. Vi har brugt orange og gule og lilla, og vi har tænkt på, at nuancerne skal passe sammen. Men hvad for nogle nuancer, hvad for nogle farver I bruger, er jo helt op til jer selv. Lad os nu starte, og der kan vi se her, at jeg har allerede sat et par farver sammen, og det er så alle 13 farver her. Hvis I ikke har lyst til at gøre det, så skal I nok ikke sætte dem sammen, fordi I kan se her, at de virkelig klistrer sammen, så når de først er sat sammen, så er det lidt svært at få dem fra hinanden. Så når man gør sådan her, så kan I se, at I får sådan en regnbueeffekt, og det synes jeg virkelig er spændende i forhold til det her forsøg, vi laver i dag, så man kunne nærmest stoppe her og bare lave sin bold som en regnbuebold, hvis det er det. Men jeg vil gerne lige se, hvad alle de her farver, de bliver. Så måske bliver det rød, måske bliver det orange, hvid, måske ikke helt på nuværende tidspunkt. Oh, wow, du kan se farven her. Og det er noget blødt voks, som du kan se. Har vi den rødlige farve, der kommer frem? Nu går jeg i gang med at lave min bold. Jeg er spændt på at se, hvordan jeres bolde kommer til at se ud, når I mixer de forskellige farver. Så fortæl os om det her under videoen her. Også giv os thumbs up, så vi kan blive ved med at lave forsøg og idéer her på DIY-kanalen. Gør det selv idéer. Og vi håber selvfølgelig på, at I kan lide det. Kommenter på det. Måske kan vi lave nogle flere idéer ud af det her fluffy combo eksperiment. Subscribe og fortæl alle jeres venner om, hvad vi laver herinde. Og så håber vi selvfølgelig på at se jer i fremtiden. Indtil da, ha' en fantastisk dag, og jeg håber på, hvis vi får lidt sjov i fremtiden også.